Lige om lidt kører jeg rundt i alperne. Ducati Monster Number One. Hvorfor har jeg aldrig været på Hawaii? Jeg har heller aldrig været på safari eller set den kinesiske mur, sovet i en jungle, været på elefanttur. Hvorfor har jeg ikke arvet min fars tykke hår? Jeg gider igen som en eller anden idiot med en plet oven på hovedet. Mænd er nogle forpulede svin. Der er sgu da også mænd, der bliver slået. Ja, men ikke 33.000 om året. Og det fortsætter, fordi sådan nogen som dig siger, at det går skide godt. Frygt er det værste. Følsomme bange øjne. Tror de er lyseblå, ligesom himlen. Lige min type, hende Rikke. Hun kunne sidde bagpå. Hvad der har lugt af? Krisestald? Vi er på landet, dumpap. Det er gylle, der bor flere svin i Danmark end mennesker. Måske hader hun bjerge. Jeg passer på hende. Ligger stabilt i svinget. Mig kan man regne med. Jeg vil bare kunne slappe af og nyde livet, før det er slut, okay? Men det kan jeg jo ikke, når jeg kun tænker på at miste mit hår. Jeg må ud og se verden. Jeg har slet ikke tid til at være her.